og Anders fra Alpha Beat. Og vi vil gerne invitere dig og en ven, veninde eller kæreste til at komme og se os i London den 4. november på Hemme. Og vi glæder os til at se jer. Ja, vi gør. Hej hej. Hej. Vind en tur til London og se Alphabet live på Heaven den 4. november. Præmien inkluderer fly, hotel og 2 billetter til koncerten. Det eneste du skal gøre er at skrive en kommentar her på YouTube under denne video, hvor du fortæller, hvorfor netop du har fortjent at vinde konkurrencen. Vinderen offentliggøres her på siden og på alphabet.dk fredag den 30. oktober kl. 12. Du skal være over 18 år for at deltage i konkurrencen.